Fredericia, flankeret af en motorvej med det ene top retro-navn efter det andet, ikke mindst undertegnet. Jeg er sikker på, at det bliver super, og vi lægger ud med en rullende start, mine damer og herrer. Så hvis man vil trække fra pølsevognen op og tjekke de lokale rødder ud, så er det nu, det foregår. Det første band på scenen er Kreds. Too smart for you, make you move like a rock star, baby. Actually, don't do that. With the gang running around with the cops looking better than the dark angels. Don't cut yourself, we don't have time for that. Better watch how the Z gets by. Oh, meleklerim korsun aynen şimdiki gibi rapimi kuğuma getirin beat'i sökelim rengi solmuş dişleri koleksiyona eklenir kendisi. Hakkını sonunda kullandın aklını senin herden toy. Karşına al konuş herden koy. Rapim elini yıkara herken boys. Söken orijinal zaten oy. Tin tin tinimine bire bin katabilirin. Tintini gömün önümüze çıkabilir bin. Senin ailen var etmesi söyle annem. Dişi köpek hep kuyruk sallamaz. Bazen içler isteği bağlamak. Parti sattı eline sanıp. Laf atarsın and you learn of your mistakes. That's the whole but when there was no mistake. No need to avoid the passion and I know you do it like that. En musikart, som står mit hjerte utrolig nær, mine damer og herrer. Jeg kan lide alle slags musik, det mener jeg virkelig. Men for mig, der vil rock altid være det sejeste. Og det mener jeg, de stiller med fuld hold, de stiller med fuld kontrol. Mine damer og herrer, helt fucking hylder ham. Så sent som i går, for første gang i 14 år. Så tror jeg vist nok lige, vi er klar til det næste. Mine damer og herrer, det er fucking fandme nu, det foregår. Hvad siger solskindtrækken eventuelt til at joine os heroppe i Slagpip foran scenen? For nu, mine damer og herrer, en af mine absolutte, personlige, fucking favoritter. Den tunge søn og Jyme, Max Attitude. Et par hjemmesko, en honky-tonky-tonky. Du kan få et honky-dås. Og alle mine ekskærester har fået skiftet lås. For jeg smuglede altid junk, som jeg glemte godt i gåsen. Når jeg sparkede hende i maven, kom der godter ud af mosen. Vaske frem til bringes. Så har jeg 2 numre til, før mand han kommer på. Møgne! Det er sådan en lang ligge. Jeg sejler det med stolthed af en alsnikke. For det betyder, at han skal slikke, vi skal slikke. Og streger øvig for sjov, vi er træt af pis. Så er det for ham med voks i lægge. De har holdt sig en kone, og holdt sig en Michelin, har relevant. Og jeg kan stil, højde om i maxi. Og jeg er stolt, og vend en spidse. Han sejler hold, i din af bunker. Og brændende klumme, hvad nu kronen til at stoppe. Så jeg er stolt, at det kun jeg har en to. Med en hånd i bare på for en løb to. Og så vi er skarpe på jets. Bærer vi kadets, bærer vi kadets. Ove kadet, den er til stopper jets. Morgen har han elsker sin kadet. Og ryge i kadet, det er en meget gammel fint. Dobbelt kammerate over hele sin bil. Tysk mekanik, det er en arv, vi kan lide. Så et rundt hammer, han er med på hold. Fuck BMW, for hammer, han er høj. De står, og de er klar, så derfor lige nu den vilde pose
til Ufo og Jeppe, mine damer og herrer. Kom så! Lad mig sige, at jeg sidder Ufo og Jeppe, og vi vil tage at se, men så sikkert det sådan, at det ligger frem. Altså, vi skal på, lad mig helst sige ho! Yeah, vi skal klar på lidt fest og lidt druk, så vi er klar med et brag og et show, så lad mig sige hey, hey! Smid de hænder op, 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 smid de hænder op. Smid de hænder op, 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 smid de hænder op. Vi skal klar på the fucking rock. Hvad så, Fredericia? Jeg håber, I alle sammen er klar på en fest her. Hvad skal vi? Yeah. Så skal vi have som vi ruller i mit gadekul. Yep, jeg er en grov fyr. 2 tøser i seng. Kælder med mit sovedyr. Det ender altid godt. Underviser kunder på mit taltidskort. Stupid. Bullshit. Stupid. I say så går det sådan her. Det her nummer, det handler om at være hey! Op med hænderne. Ping-pong rocker fra side til side. Skud den rocker fra side til side. Crown den rocker fra side til side. Og pinden ligger rundt fra side til side. Op med hænderne. Ping-pong rocker fra side til side. Der er Somalien, der spiller sig til stokken. Men borgerkrigen tatoveret i form af ar på hele kroppen. Brugeren i blokken i den yderste zone. Hvor han bandagefil fra annoncen. Boghalsen, teenageren, anklager. Ekstremisten, nudisten og vandbæren. Underklassen, mellemklassen, overklassen. har måske lidt en svaghed for dig, for jeg kan se, du virkelig tænder på mig. Når du er dig selv og rækker hånden til mig, så er jeg sikker på, at vi to skal samme vej. For vi skal ned ved køer igen, vi skal hele vejen rundt. Lad mig synge dig en sang, du selv glemmer.